Ja, er du nervøs? Ikke i den her del af pakken. Er du nervøs, Sara? Nej, faktisk. Ja, det skal nok gå. Det er bare, når vi sidder derovre. Hej, hej. Hej, hej. Mia, du kan godt. Bare skrig, det hjælper. Hej, hej. Hej. Mia, er det synd for hende? Det er synd for Mia, det der. Jeg tror ikke, hun kan lide det. Det tror jeg heller ikke. Og hun har prøvet det før. Jeg tror, det er første gang, der kan hun bare ikke det der. Det er 7 sekunder. Okay, nu kan Mia godt lide det. Det er pinligt, det der. Det er jo pinligt. Så rev jeg bare løs. Var det sjovt, Mia? Det er samme med en. Var det